Det, som vi skal bevise, er, at linjens ligning kan beskrives ved a, parentes x minus x0, plus b, parentes y minus y0 er lige med 0. Det, vi skal bruge til det, er, at vi har en linje her med et punkt P0 og et punkt P, med deres koordinater x0, y0 og x og y. Dem laver vi en vektor af, der hedder P0P, som har det her koordinatsæt. Vi har altså en normal vektor, der hedder A og B, eller der har koordinatsættet A og B. Det vi skal gøre, det er, at for at finde linjens ligning, bruger vi de her to forskellige vektorer, hvor at normalvektoren skal være ortogonal med linjen. Det vil sige med den her vektor, der hedder P0P. Det skriver vi således, at normalvektoren prikkes med P0P-vektoren, og det skal give 0. For når skalarproduktet er 0, så er to vektorer ortogonale. Det kan vi omskrive ved at bruge, koordinatsættet. Det vil sige, at vi skriver normalvektorens koordinatsæt er A og B, og den prikker vi så med P0P's koordinatsæt, som er x minus x0 og y minus y0. En måde, man kan regne skalarproduktet ud ved, når man ligesom ikke har nogen hjælpemidler, det er ved, at man ligesom man ganger de øverste koordinater og lægger det sammen med de nederste. Eller ja, med x og y. Det vil sige, det vi får ud af det er så a ganget med x minus x0 plus b ganget med y minus y0. Og det skal selvfølgelig give 0 hele vejen igennem, det kan jeg skrive. Men her har vi altså bevist vores sætning, der siger, at det er linjens ligning, fordi når de to er ortogonale, så er dette linjens ligning.